Velkommen til video nummer 14 i kemi på C-niveau. I denne her video der kigger vi på dobbelt- og triplebindinger. Så læringsmålene her det er at kunne navngive nogle organiske forbindelser med dobbelt- og triplebindinger, at kunne opskrive additions- og substitutionsreaktioner og at kende til målenheden jodtal. Så i den organiske kemi, der har vi allerede kigget på alkanerne, og vi har kigget på alkoholerne, og i den her video, der kigger vi så på det, der hedder alkener og alkyner. Og vi starter lige med at kigge tilbage på alkanerne. Det er altid en god idé, når man snakker organisk kemi. Og minder lige om, at de var øh, nogle smarte forbindelser, fordi man kunne lave nogle meget, meget lange kæder, udelukkende bestående af karbon og hydrogen. Og det kunne man, fordi man kunne opfylde oktetreglen ved at lave enkeltbindinger mellem karbonatomerne og så sætte nogle hydrogenatomer på. Hvis vi så gerne vil prøve at sætte en dobbeltbinding ind, et eller andet sted på en karbonkæde, så kan vi se, at det kan vi sådan set umiddelbart godt gøre. Vi laver sådan to elektronpar i stedet for et elektronpar, og hvis vi kigger her på det her karbon, så kan vi se, at det opfylder stadigvæk oktetreglen, fordi at der er stadigvæk otte elektroner rundt om det, og det røde karbon her har også otte elektroner rundt om sig. Så den eneste forskel, det er, når man laver sådan en dobbeltbinding her, det er altså, at ja, man laver en dobbeltbinding, og så er der et af de hydrogener, der sidder på hver af de her karbonatomer før, de kan altså ikke sidde her længere, så de er der ikke længere. Men man kan se i kæden, at øh, eller der er plads til at lave dobbeltbinding, og det er så sådan, at den lange kæde, man har, den fortsætter, altså den kan godt fortsætte i hvert fald med nogle enkelte ud for de her karbonatomer. Så det er meget fint. Og på samme måde kan man kigge på at lave en trippelbinding, så vi sætter tre elektronpar til at deles mellem de her to karbonatomer, og så kan vi se, at det sorte opfylder stadigvæk octetreglen, 8 elektroner, og det røde opfylder også octetreglen, så det går også. Og lidt ligesom før, der kan vi se, at det der sker, det er, at vi laver en binding, og så mister vi de to hydrogener, eller det, hvad er de hydrogener, der sad her på. Men vi har stadigvæk, man kan sige, en binding ud til et nyt karbonatom på dem begge to, så man kan stadigvæk godt lave en lang kæde og have nogle trippelbindinger ind imellem. Alkener og alkyner skal selvfølgelig også navngives, og man kan sige, at hvis man har sådan en carbonhydrid med en dobbeltbinding, så kalder man det altså for en alken. Hvis man har en karbonhydrid med en trivbinding, så kalder man det for en alkyn. Og når man så skal navngive de enkelte alkener eller alkyner, så gør man det med alkenerne, at man tager, man kan sige, alkannavnet for den alkan, som svarer til den, som sluttede på an, og det ændrer man så til en, og for alkynerne ændrer man det til yn. Det tager vi lige et noget eksempel med, og det gør vi ved egentlig at kigge tilbage på en alkohol, fordi alkoholer havde jo den ting, at øh, det var jo også nogle lange karbonkæder, og så sad der en OH-gruppe et eller andet sted. Og når vi skulle navngive en alkohol, så sagde man alkannavnet, så sagde man Ol som endelse Og så sagde man det her tal der skulle stå foran For at fortælle hende sidder den her OH-gruppe Hvis man bare havde kaldt den her butan-ol Så kan man sige Så kunne den her OH-gruppe jo have siddet på alle fire karboner Og der kunne være forskel på det Så derfor der sætter man det her tal ind for at sige At butan-1-ol er altså den Butan-ol Hvor at OH-gruppen Den sidder på karbon nummer 1 det samme gør sig gældende, når man kigger på dobbelt- eller trippelbindinger, fordi dobbeltbindingerne kan jo også sidde forskellige steder. Så her har vi for eksempel stadigvæk noget med fire karbonatomer, så det er noget but, og hvis det var en alkan, hedder det butan. Nu er det så en alken, så det hedder buten. Og dobbeltbindingen her, den sidder, øh, man kan sige, mellem karbon nummer 1 og karbon nummer 2. Så derfor kalder vi altså det her butan, eller but et en og på samme måde kan vi lave but i en y'en ved altså bare at lave en trippelbindning her. Øhm, og et tal indikerer, at den stadigvæk sidder på karbon nummer 1. Bemærk i øvrigt, at øh, ligesom da vi navngav alkoholer, så er det vigtigt, at man sørger for at tælle på den måde, som man får det laveste tal her. Så i stedet for at tælle heroverfra, der kunne man sige karbon 1, 2, 3. Så kunne man sige, trippelbindning sidder på karbon nummer 3, så but 3 y'en. Hvis man tæller heroverfra, får man den altså sidder på karbon nummer 1. Og det er så altså den måde, man navngiver det på, fordi at det giver det laveste tal. Godt. Så det var alkaner, alkener og alkyner. Og de tre navne minder jo forfærdeligt meget om hinanden. Og der er heldigvis en huskeregel til at huske, hvilken en der er hvad. Det man kigger på, det er, at man kigger på endelsen her. A'en, en og y'en. Og så husker man, at den skal være alfabetisk, sådan så A kommer før E og Y, så det betyder, at alkanerne er dem med enkelbindinger. E kommer før Y, så det betyder, at alkener er dem med dobbeltbindinger, og alkyner er dem med triplebindinger. Så bare man kan huske, at det hedder alkaner, alkener og alkyner, og man kan huske den her alfabetiske regel, så kan man sådan parre dem på den rigtige måde, sådan som man får sagt det rigtige. Så skal vi kigge på nogle reaktioner, som alkener og alkyner kan lave. Og alkener og alkyner har den, øh, just den særlige egenskab, at de har en dobbeltbinding, så de kan lave nogle reaktioner, hvor man bryder den her dobbeltbinding. Og det man så gør, det er, at man tilføjer et lille molekyle. Her har vi de vi tilføjer til. Øhm, og så man kan sige, så bryder vi den dobbeltbinding, der sidder her. Og det, den binding, der så kommer til overs på hver karbonatom, bruger vi til at binde til de her to bromatomer og få lavet denne her forbindelse. Og den her type af reaktioner, dem kalder man for additionsreaktioner, fordi man tilføjer eller adderer et lille molekyle til et større molekyle der altså har en dobbeltbinding. Det kunne også godt være en trippelbinding så vil man man kan sige, så man i første omgang kunne at er ned til at man, man gik fra en trippelbinding til en dobbeltbinding og så vil man selvfølgelig kunne addere det nye produkt man fik lavet endnu en gang hvis man altså brugte en alkyn i stedet for en alken her. Hvis man laver det her forsøg, øh, så kan man i øvrigt altså se det på den måde, at øh, dipbrun, det er orange, og de to produkter, eller reaktanten her og produktet her, det er farveløst. Så hvis man laver den her reaktion, så vil man altså starte med at kunne se, at man har noget, der er orange, sådan samlet set, når man blander det på venstre side. Og sådan som reaktionen den foregår, der får man jo nedbrudt mere og mere af det her øh, dibrom, og for så vidt også det her øh, but 2 til det her farveløse produkt, så man kan sige, at hvis man laver den her reaktion, så vil man se, at den går fra at være orange til at være farveløs. Og de her additionsreaktioner, dem kan man altså bruge til at øh, tælle, hvor mange dobbelt- eller trippelvindinger et stof har, og det har man selvfølgelig lavet en tabelværdi for, og den tabelværdi, den kalder man for stoffets jødtal. Og det er sådan set bare fordi, at den måde, man tæller på, det er, at man laver den samme type reaktion, vi så lige før, i stedet for at bruge bruger man bare diod. Og så tæller man, hvor meget diod kan der adderes til et eller andet ukendt stof. Og øh, hvis man nu har et eller andet ukendt stof, så ved kan man, man, kan man ikke på forhånd, hvor mange dobbeltbindinger der er, men man ved, at hver gang man får brugt sådan et molekyle-diod, så må der være en dobbeltbinding. Så det vil sige, at hvis man har et eller andet stof, der har et højt jodtal, så er det fordi, at der kan adderes meget jod per 100 gram stof, eller mange gram jod per 100 gram stof, så det må betyde, at der er mange dobbeltbindinger i den forbindelse. Modsat hvis man har et stof med et lavt jodtal, så kan der ikke addere særlig meget diod, så det må betyde, at der ikke er særlig mange dobbeltbindinger. Sidste reaktionstype, vi skal se på, det er reaktionstypen, der hedder substitutioner. Og den har sådan set ikke så meget med alkener eller alkyner at gøre, men faktisk noget med alkaner at gøre. Og alkanerne, de kan faktisk reagere på nogenlunde samme måde, altså med mindre molekyler, som vi så ved en additionsreaktion, men der er en forskel. Og der er den forskel, at fordi man ikke har en dobbeltbinding i en alkan, så kan man jo ikke rigtig tilføje et molekyl ind på. Altså man kan ikke lave en addition, der er ikke nogen dobbeltbinding at bryde. Så det man i stedet for kan gøre, det er at man kan bytte et atom ud. Så man kunne tage et bromatom fra dibromet her og bytte ud med et hydrogenatom fra alkanen her og så få lavet sådan to produkter i stedet for. Det er selvfølgelig anderledes end før, fordi man som sagt man er der ikke noget, man, man bytter noget eller substituerer, og derfor hedder det en substitutionsreaktion. Man substituerer to atomer med hinanden og får så lavet, man kan sige, to nye produkter her. Og øhm, hvis man kigger på den her reaktion, så ser den ud på samme måde som det andet. Man starter, man kan sige, at alkaner er typisk farveløse. De bruger man stadig orange. Og de to produkter, man får lavet herovre, de er altså begge to farveløse. Så hvis man kigger på den her reaktion, så vil, der, så vil det se ud på samme måde som før, nemlig at hvis reaktionen den forløber, så har man et eller andet stof, der bliver mindre og mindre orange samlet set. Der er også den ret store forskel på substitutioner og additionsreaktioner, at for at lave den her reaktion, der skal man altså bruge lys. Og øh, det er faktisk ganske væsentligt, fordi når man laver en additionsreaktion med en dobbeltbinding, så er det jo sådan, at selvom man reagerer det her produkt øh, eller reaktant med en dobbeltbinding, øh, så er der jo også masser af enkelbindinger, hvor man faktisk kan lave substitutionsreaktioner. Så man kan sige, at når man laver en additionsreaktion, så er det meget tit, man også får lavet substitutionsreaktioner, hvis altså ikke man på en eller anden måde sørger for, at man arbejder. Øh, uden lys, så i mørke på en eller anden måde. Og dermed så kan vi sige, at vi nåede at få snakket om alkenerne og alkylerne. Den næste video, der snakker jeg om karboxylsyrene, og så til sidst, der tager vi og snakker om triglycerider.